Frida, så. Lige ned. Hallo. Frida, kom. Frida. Hvem er det? Der er mig, far. Hvor er det? Åh, fuck, så skræmt mig der. Åh, oh, det er så meget dig. Så. Ej, jeg skal virkelig godt have en blæst. Skal vi lige holde Frida på mig? Jo. Jeg kommer lige om her. Bare ved lige her. Tak til du lige gader. Magnus! Magnus! Frida! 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 Magnus! Frida! Frida! Magnus! Magnus, du kommer med Frida nu! Magnus! Det er fandme ikke sjovt, det her! Hallo? Hov, Magnus! En fucking dårlig joke, det der! Er det dig? Hvor er Frida henne? Magnus! Bliv der! Hallo! Bliv der! Stop det! Stop! Ej, det er fandme løgn! Hallo! Stop det der! Thank you.